Velkommen til Galaxy Gallery igen. I den her video, der viser jeg, hvordan man på et PC-cover, hvordan I bruger shading og så laver nogle true flames på. Heroppe, der har jeg puttet noget masking film på. Du kan også få tape, det er det, der ligner papir, men her, der kan man se igennem. Jeg har selvfølgelig slebet pladen først med sandpapir 600, men heroppe har jeg tænkt mig, at der skal være noget der skal være nogle planeter og noget stjerne og sådan noget, så ja, bruger man effetcs-skabelonen til det og lægger det på i flere lag, som i de andre videoer jeg har vist. Igen, der har jeg bare puttet en dråbe vand i i den hvide, så laver den ikke så mange af de der. Du får en ensartet hvid. Du kan rent faktisk godt fjerne det hele. Men det er noget, du skal eksperimentere med. En lille nok, den giver vi bare nogle streger.
går med mig her om lidt. Det gør jeg, fordi jeg skal ud og sove alligevel. Det er simpelthen så varmt for ham. Alle hundene, de går nærmest. Ja, det er ikke noget, der er andre hunde. Så du nu holder du, bliver du holdt op med det der. Du bliver simpelthen ved med. Jamen, du kan se, hvordan hunden lider. Jamen, jeg er da ligeglad med, hvad andre hunde gør.